Danmark har valgt til Europaparlamentet i maj 2019 i år. Vi præsenterer 8 spidskandidater fra 8 partier. I dag har vi besøg af Peter Kofod fra Dansk Folkeparti, spidskandidaten her. Og Peter Kofod, hvorfor vil du skifte fra en kometkarriere i dansk politik i Folketinget til det større scene i EU? Jamen, det er rigtigt. Jeg har haft 3,5 år, næsten 4 års utrolig spændende tid på Christiansborg. Men jeg har fået det her tilbud om at blive spidskandidat for Dansk Folkeparti til Europaparlamentsvalget af min partiformand. Og det kunne jeg ikke afslå, synes jeg, efter at have haft mange samtaler med Christian, og efter at have haft mange samtaler med Anders Vistisen, der også er opstillet til Europaparlamentet, og vores gruppeformand i dag, så besluttede vi, at det her det var det rigtige, både for os, men også for Dansk Folkeparti. Og så må Anders Vistisen nøjes med en anden plads efter dig som topkandidat. Ja, og Anders er jo et fantastisk dygtigt parlamentsmedlem. Vi er meget glade for at have Anders i Europaparlamentet, og glade for, at han er blevet vores gruppeformand dernede. Det har han gjort fantastisk godt. Så det er jo lidt et privilegie både at stille op sammen med Anders som nummer 2, men altså også Pia Adelsteen, vores miljøordfører, som nummer 3 på listen. Regner du med, at I tre skal dele de 500.000 stemmer, som Morten Messerschmidt fik sidste gang? Jeg tror godt, at jeg kan løfte sløret for, at det havde været noget af en joke, hvis jeg stod her og sagde, at vi vil gøre det lige så godt, som Morten og holdet dengang gjorde for snart 5 år siden. Det er der jo ikke noget, der tyder på. Hvis man læser meningsmålinger, eller hvis man stikker fingeren lidt i jorden, så er der ikke. Altså, så skal man nok være ualmindelig stor optimist, hvis man regner med, at 26% af danskerne skal sætte kryds ved Dansk Folkeparti igen. Men vi kæmper selvfølgelig for det. Men det er nok mindre realistisk den her gang. Peter Kofod er født i Snogebæk på Bornholm i 1990. Student fra Rønne Statsskole og skolelærer fra Haderslev eller Åbenrå. Og du har været folketingskandidat og folketingsmedlem valgt i Åbenrå-kredsen siden 2015. Hvad er din topprioritet, når du nu skifter fra Folketinget til Europaparlamentet? Jamen, der er faktisk, kan man sige, vejen derhen, og så er der topprioriteten. Fordi man kan sige, at det første, vi vil komme til at blive stillet over for eftervalget, det vil være gruppedannelse. Og det bliver ufattelig delikat, håber jeg, for Dansk Folkeparti, forstået på den måde, at vi jo satser på, at der skal etableres enten en eksisterende gruppe, der skal vokse, eller en ny gruppe på højrefløjen, som i langt højere grad kan give modspil til de meget EU-begejstrede kræfter, som i dag er i stort flertal i parlamentet. Det er ligesom vejen derhen, det er, at det skal helst gå godt, for hvis det ikke gør det, så bliver det sværere at få vores politik igennem. Og der vil jeg da bare altså fremhæve for eksempel kontrollen ved de ydre grænser, som vi synes er helt afgørende. Altså, vi kan ikke have et EU, hvor folk de bare kan vade ind over grænsen, og hvor der ikke er kontrol med, hvem der kommer ind i vores lande. Det dur simpelthen ikke. Så derfor så er kontrollen ved vores grænser, det er en topprioritet for os. Ja. Der er du enig med Macron, den franske præsident, og ja, selvfølgelig med mange. Også udover Dansk Folkeparti. Det er det, der er fremtiden for Danmark og de andre EU-lande, mener du. Faste ydre grænser, og hvad så med de indre grænser? Ja, for mig at se, så er visionen, det er et fort Europa. Altså et Europa, hvor man mere eller mindre hegner de ydre grænser ind og sørger for, at folk, der skal ind i Europa, de kommer af den legale vej i stedet for den illegale vej. Det synes jeg ikke nødvendigvis er den føderale vej, fordi det synes jeg bare det, der er ganske fornuftigt, det er, at man ligesom holder den ydre grænse lukket, og så er der så diskussionen om de indre grænser. Og der er det jo altså ikke nogen hemmelighed, at jeg mener, at frie, suveræne stater har lov til at kontrollere egne grænser. Og det betyder også, at hvis du spørger mig til grænsekontrollen ved den dansk-tyske grænse eksempelvis, jamen så ser jeg gerne den permanent gjort og til at fortsætte. Jeg er nødt til at spørge dig. Du blev sidste år gift med en bulgarsk højtuddannet kvinde, som er hun PhD'er i kunsthistorie med speciale i skandinaviske lande. Hun har i hvert fald læst det, ja, okay. Og nu er hun så ude at arbejde. Ja, ja. Og i 2014 der havde du lavet en site, hvor man skulle anmelde kriminelle østeuropæere. Hvordan hænger de to ting sammen? Har du helt ændret holdning til østeuropæere? Jeg har faktisk ikke ændret holdning. Altså, jeg mener meget af det samme, som jeg gjorde. Jeg tror, formen havde jeg nok tilrettelagt på en lidt anden måde, hvis jeg skulle lave det igen, eller skulle lave en form af det samme. Men sagen er jo, at det falder mig for brystet. Jeg tror, det falder rigtig mange andre danskere for brystet, at hvis du går hen til et fængsel eller et arresthus i dag,
og kigger på, hvem det er, der sidder bag ved de låste døre, jamen så vil det i meget, meget stort omfang være folk, der ikke er født og ikke kommer fra Danmark overhovedet. De har måske ikke engang nogen tilknytning. Altså en meget stor del vil være omrejsende kriminelle fra andre EU-lande, primært de østeuropæiske lande. Rumænien må være topscoren i de her år. Og det synes jeg da er dybt uretfærdigt, at vi har en situation, hvor folk de bare tager til Danmark, og hvor man begår grov kriminalitet, og så bliver man fængslet. Derfor så har vi jo kæmpet, i min tid i Folketinget, har vi jo kæmpet meget hårdt for, at vi skulle finde forskellige nationale løsninger. Og det er vi faktisk kommet et godt skridt videre af. Altså vi har sat penge af til, at vi skal købe et fængsel i Østeuropa for eksempel, for at kunne overføre kriminelle. Det var den ene del af spørgsmålet. Den anden del, det er jo i forhold til mit ægteskab, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er rigtig mange gode mennesker, der også er født i andre lande. Altså det er ikke sådan en betingelse for, at man er et godt menneske, at man er født i og opvokset i Danmark eller er dansk. Nej. Det kan man sagtens være alle mulige andre steder fra. Mm-hmm. Jamen altså, Vasileva hedder din kone? Ja, Vasileva. Hun flytter med til Bryssel, hvis du bliver valgt her, så går jeg ud fra, eller hvad? Hvordan vil I indrette jer? Det er jo stadigvæk lidt nyt, og vi har stadigvæk ikke fået valget overstået. Så både mit EU-kandidatur er jo stadigvæk kun nogle måneder gammelt. Så nu skal vi have valget overstået, og når det så er afklaret, og vi ved, om jeg overhovedet er blevet valgt eller ej, så opstår den anden situation jo, det er at finde ud af, hvordan skal vi så tilrettelægge alt det her med, hvor vi skal bo og hvordan og hvorledes. Og det kan da godt være, at vi begge to ender med at blive boende i Danmark. Det kan også være, at det ender med, at vi begge to skal bo i Bruxelles i en periode. Det kan også være, at vi i en periode kommer til at bo fra hinanden, altså den ene i Danmark og den anden i Bruxelles. Men det må vi finde ud af. Det er sådan en bro meget langt ude i horisonten, og når vi når til den, så krydser vi den. Men du er topkandidat, så der er jo realistiske chancer for, at du i hvert fald kommer ind for Dansk Folkeparti. Der er en chance, ja. Det, du forlader, det er jo magtfulde poster. Du er Dansk Folkepartis retsordfører, og du sidder i Europaudvalget, Retsudvalget, Udenrigsudvalget, Udlændinge- og Integrationsudvalget. Jeg vil godt lige tilbage til det med de mange østeuropæere i fængslerne. Vi kunne vel også sige, at det kunne være dårlig dansk integration af fremmede, der gør, at mange af dem sidder i fængslerne. Kan vi være bedre til at integrere os i Europa og i Danmark? Jamen, det er jeg helt uenig i, fordi fordi sagen er jo, at en meget stor del af de her mennesker, som begår kriminalitet i Danmark og ikke er altså fra andre EU-lande, det vil jo være folk, der i dag falder ind under turistkategorien. Altså forstået på den måde, at det er jo folk, der tager hertil, og så begår man kriminalitet, mens man er her. Så det er jo ikke, kan man sige, overhovedet et spørgsmål for den danske stat. Det vil være et spørgsmål for den rumænske stat, eller den polske stat, eller den litauiske stat, eller alle mulige andre stater. Det har for mig at se ikke noget med Danmark at gøre. Og så er spørgsmålet, hvordan kan man så gøre det fleksibelt? Altså når folk er blevet dømt, hvordan kan vi så hurtigst muligt få sendt folk ud til afsoning? Der har vi jo lige nu en konkret udfordring med Rumænien. Og det er et stort problem, fordi rigtig mange af de udenlandske kriminelle, som sidder fængslet fra andre EU-lande, er rumænere. Og det er jo også derfor, vi har gået, kan man sige, på Dansk Folkepartis foranledning, vejen udenom, og så sagt, jamen, så må vi selv etablere nogle fængselspladser under nogle andre forhold i nogle andre lande, hvor vi selv kan styre det her, fordi vi ikke vil have dem til at fylde op. Lad os så gribe fat i de fire forbehold, som Danmark har til EU-samarbejde mellem de 27 eller 28 lande, alt efter om Storbritannien de bliver der eller ej. Vi har jo sagt nej til Europol-samarbejdet i 2016 sammen med en hel masse andre ting, vi sagde nej til. Og det er jo ikke en fordel, kan man så sige, i politimæssig efterforskningshenseende, at vi ikke er med i Europol-samarbejde. Skal vi af med det retsforbehold, nej. Peter Kofod? Nej, det skal vi ikke. Vi skal bevare vores forbehold. Og jeg tror, danskerne sagde ikke nej til Europol. Man sagde nej til at afskaffe forbeholdsbeskyttelsen på hele rets-, asyl- og udlændingeområdet. Og hvad gjorde vi så ved det? Altså, der var læren jo, at alle partier satte sig ned meget hurtigt efter afstemningsresultatet forelå og fandt ud af, hvordan tolker vi så det her med, at danskerne heldigvis, synes jeg, vil bevare forbeholdet. Ja. Og det gjorde man jo så ved, at man lavede en ganske glimrende aftale med EU. Altså, det vil jeg da gerne rose regeringen for. Det er ikke altid, at jeg roser regeringen. Det gør jeg gerne i dag, fordi det var en udmærket aftale, som kom i mål, og der jo sikrede, at dansk politi faktisk trækker mere på Europol i dag, end man gjorde før.
Så jeg tror, at den forskel, der har været fra før afstemningen og til i dag, er meget begrænset i virkeligheden. Vi har også et forsvarsforbehold. Hvad med det? Hvad siger DF og du til det? Jamen, vi vil gerne bevare det. Altså for os at se, så er forbeholdene, det er kernen i dansk EU-politik, det er hjørnestenene, fordi der er nogle særlige områder, hvor vi ikke har lyst til at dele ud af vores suverænitet. For eksempel så, nu nævnte du før, den særlige beskyttelse af retsområdet. Man kan sige, på forsvarsområdet, der er sagen jo den, at Danmark nyder ufattelig stor gavn af at være en aktiv part i NATO. Selvom at der fra tid til anden kan komme nogle sjove tweets fra den amerikanske præsident, yes, så er sagen jo altså bare den, at amerikanerne, om man vil det eller ej, finansierer sikkerhed og stabilitet forsvarsmæssigt i Europa. Og det ser jeg som en meget stor fordel, det har jeg ikke tænkt mig at udfordre. Men lad os nu lige tage Trump færdig, så den amerikanske præsident. America first, siger han, og han er vel parat til at ekskludere en hel masse NATO-lande, hvis ikke vi går op på 2% af bruttonationalproduktet. Det gør vi jo ikke i Danmark. Der vil vi ikke betale så meget til forsvarsalliancen. Så hvad gør han ikke livet usikkert for os simpelthen i en forsvarsmæssig sammenhæng? Jo, man må sige, at det har virket. Fordi efter de meldinger, der kom, der begyndte en hel del europæiske lande, heriblandt Danmark jo, at skrue op for vores forsvarsbudgetter. Det er jo meget bekendt det samme, som amerikanske præsidenter har sagt til Europa, de skal de sidste mange, mange år. Så der er jo noget, der tyder på, at den der skræmmestrategi har virket over for os europæere, men det er jo også det rigtige. Altså, hvorfor er det, at amerikanerne skal betale en væsentlig større del af regningen, end vi skal i Europa? Det synes jeg da egentlig, han har en pointe i. Så derfor har vi jo også været med til at skrue op for blusset. Ja, okay. Alternativet er måske Macrons model fra Frankrig, at vi har en Europa her. Hvad siger du til det? Det er fuldstændig utopisk. Altså Macrons illusion om en føderal EU-superstat, synes jeg er stærkt bekymrende og i virkeligheden en forkert lære af Brexit. Og man skal vide, hvis man vil det for eksempel på forsvar, altså i højere grad gå selv i Europa frem for at bryde op, ja, så vil det jo forudsætte en langt større integration på hele udenrigsområdet. Det ser jeg ikke for mig, fordi landene, særligt de store lande og lande med kolonihistorie, har forskellige udgangspunkter for, hvad man har lyst til at blande sig i. Ja. Det vil også være en dårlig løsning for de små lande, hvor Danmark jo i NATO-samarbejdet er sikret med, at der kun træffes beslutning i enighed. Og så ser jeg en udfordring i, hvem der skal betale for gildet. For er det ikke sådan 3/4 af de penge, der bruges i NATO, mener jeg, det er penge, amerikanerne sætter af, eller som sættes af på den anden side af Atlanterhavet. Ja. Så det vil jo forudsætte, at de europæiske lande skulle betale endnu mere end de penge, som der i dag ikke er særlig stor politisk villighed til at sætte af. Så DF og du siger, at vi skal beholde forsvarsforbehold og retsforbehold. Og så er der pengene her. Skal vi være med i et europæisk valutasamarbejde? Skal vi have euro, kort sagt, i Danmark? Nej, det skal vi ikke. Altså, jeg vil hellere holde fast i vores kroner end de andres euro. Og jeg tror egentlig, at det var meget fornuftigt dengang, at danskerne i år 2000 sagde ja til vores kroner og nej til euroen. Det tror jeg faktisk har tjent os rigtig godt. Og det sidste forbehold, det er måske det mest utopiske, unionsborgerskab. Skal vi være et stort fælles Europa? Nej, det kender du næsten svaret på. Det ser jeg ikke for mig. Så jeg synes, vi skal holde fast i de fire forbehold, vi har. Ja. Og så synes jeg jo i virkeligheden, at de partier, der har meget travlt med at sige, at de skal afskaffes, at de i virkeligheden skulle lægge det her på is. For hver gang danskerne har været spurgt om de her spørgsmål, så har man jo relativt blankt afvist overhovedet at gå ind i det. Peter Kofod, Enhedslisten, de er begyndt at vakle, om vi skal have en udmelding af, hvad hedder det, EU i Danmark, skræmt af sporene fra Storbritannien efter Brexit-kaoset i øjeblikket. Skifter Dansk Folkeparti holdning? I har jo også altid været imod principielt dansk deltagelse i Europa-samarbejdet? Nej, altså vi lagde en kurs, der hed, at vi vil afvente og se, hvad Brexit endte at blive med, eller blive til. Fordi sagen er, jeg synes, når man udskriver folkeafstemninger, så skal danskerne have nogle ret veldefinerede muligheder at vælge imellem. Og ingen af os ved, hvad Brexit reelt kommer til at betyde. Altså der er et kaos aktuelt, kan jeg sige, i de her dage jo, i det britiske underhus, og det har der efterhånden været i noget tid. Og det vil sige, vi ved ikke, hvad konsekvenserne af Brexit bliver. Men vi ved jo heller ikke, hvad konsekvenserne af et EU uden Storbritannien bliver. EU er jo ikke sådan noget statisk projekt. EU er et dynamisk projekt.
Og derfor så skal vi bruge tiden, indtil vi kender konsekvenserne positive og negative af Brexit, til at se, hvad vi kan udrette i Europa sammen med kræfter, der ligner Dansk Folkeparti. Altså der er kort sagt to veje. Man kan vælge Macrons superføderale vej, eller man kan vælge Dansk Folkepartis vej, hvor vi prøver at begrænse de skader, som Macron og kompagni forsøger at påføre unionen. Men som medlem af Europa? Ja, det er de to veje, der er lige nu. Ja. Det er dels at afvente Brexit og afvente, hvad EU er uden Storbritannien. Når vi så kender de konditioner, så vil det være naturligt, at man spørger danskerne, hvad foretrækker I? Ja. Altså, foretrækker I at gå samme vej som briterne, alt afhængig af, hvilken aftale det nu vil give i Storbritannien? Eller foretrækker man at blive i noget, som måske er Macrons Europa? Det synes jeg vil være skræmmende. Ja. Men det kunne jo også være, at nogle af os andre gik hen og vandt. Jeg hører dig sige, at du og Dansk Folkeparti faktisk ikke udelukker et referendum, en dansk folkeafstemning, om vi skal blive i EU eller ej. Det udelukker vi ikke, men vi udelukker det på nuværende tidspunkt, fordi det ikke vil give mening lige nu og her at spørge. Jeg tror egentlig, du havde en fordel som den sidste af de 8 partiers spidskandidat, der kom i dag, for jeg regner med, at der var en afklaret Brexit. Det er der ikke. Det er helt, det er ikke til at vide. Ja. Men dansk landbrug og dansk fiskeri lider i de her måneder, og det gør Storbritannien for så vidt også ikke. Men lad os nu se, hvad kan du gøre om et par måneder, når du bliver valgt ind i EU-parlamentet for dansk landbrug og dansk fiskeri? Ja, altså jeg tror jo for det første, det er vigtigt. Nu ved vi ikke til den tid, om der ligger en Brexit-aftale. Og det er jo det, der ligesom er krumtappen i det. Det er, at vi vil gerne have åbnet de her. Vi vil gerne have åbnet britisk farvand op for vores danske fiskere. Og vi vil gerne have, at Storbritannien er åbent for, at vi kan afsætte for eksempel landbrugsprodukter, hvor Storbritannien er et vigtigt marked. Så fra dansk side er det jo af stor interesse, at der kommer en aftale med Storbritannien. Og det synes jeg, at man skulle anstrenge sig mere på fra EU's side og lave en aftale med briterne, som var så god, at den faktisk kunne gå igennem det britiske underhus, end at man skulle have talt briterne ned, som for eksempel EU-præsident Donald Tusk gjorde ved at sige, at der fandtes et stærligt sted i helvede for mennesker, der havde anbefalet Brexit. Altså det er jo ikke hjælpsomt på nogen som helst måde. Så i virkeligheden så er det jo, nu sagde du, Trump havde før sagt America first, og det er ikke fordi, at jeg nødvendigvis sender på samme frekvens, men jeg vil jo sige, at i den her sag, så er det jo danske interesser først. Ja. Og i det her tilfælde jo særligt vores fiskeri og vores landbrug. Ja. Hvad med vores miljø- og klimapolitik? Alle partier er i gang med at overbyde hinanden med, at nu skal vi altså være helt økologisk, og vi skal af med benzinbiler, og hvad ved jeg. Hvor står du og Dansk Folkeparti der i Europas sammenhæng og i dansk sammenhæng? Jeg synes, det er en vigtig dagsorden, og Danmark er jo, og det er godt, et stræberland på mange måder, fordi vi forsøger at implementere ny teknologi, og vi har nogle store ambitioner for en grøn omstilling i det her land, men vi skal også bare vide, at teknologien skal være der. Altså det her, det skal være muligt at finansiere. Lige nu, der er der nogle meget store drømmerier, som du sagde, nogen forsøger at overbyde hinanden. Ja. Det er ikke rigtig en konkurrence, vi går ind i. Altså grøn omstilling er godt, men det skal være grøn omstilling, der både er bæredygtigt, altså økonomisk giver mening. Ja. Fordi det skal ikke være på en måde, hvor man markant kommer til at forringe levestandarden. Hvis man gør det, så må jeg bare sige, så bliver den grønne omstilling jo ikke gennemført. Så derfor så tror jeg, det er vigtigt, at man har fokus på at forske, gøre de her nye teknologier billigere, så almindelige mennesker får råd til at købe dem. Ja, hvad med den kollektive trafik? DF er jo her i landet med i forlig med regeringen, altså VLAG-regeringen, om at vi skal have en tredje Limfjordsforbindelse. Der skal være omfartsvej ved Maja, og der skal være udbygning af motorvej her og der. Skal der ske noget med den kollektive trafik med jernbanerne? Jamen, det har vi jo faktisk også været med til at sikre billigere kollektiv trafik igennem den forligskreds, der hedder Bedre Billigere. Så man kan sige, at i den her valgperiode har vi givet noget både til trængte bilister, og det kan man sige, det er altså også vigtigt for, at der bliver skabt noget vækst i et samfund, så man har råd til at investere i den grønne omstilling. På den anden side har vi jo også været med til at sænke priserne for den kollektive trafik, som er vigtigt i nogle andre områder. Det skal give mening det hele, så jeg synes, vi har givet lidt. Vi har givet lidt til begge sider. Ja. Og kan du bringe noget af den klimapolitik, som du er engageret i her i Folketinget i Danmark, med til Bruxelles og Strasbourg som europaparlamentariker? Ja, det kan jeg, og jeg synes også, det er et godt sted at gøre det, fordi vi kan godt gøre nogle gode ting i Danmark, og man kan gøre nogle gode ting andre steder. Men jeg synes også, det er vigtigt, at vi bliver enige om, hvordan det her det sådan skal faciliteres på lidt længere sigt.
Fordi vi har jo ikke lyst til, at teknologier, der gør, at Danmark måske er et stræberland på nogle områder, men på en positiv måde, jo måske er med til at forringe konkurrenceevnen for vores fødevareproducenter eller vores iværksættere eller for store eller hvad hedder det, små og mellemstore virksomheder. Så på mange måder kan det godt give mening, at andre lande har de samme standarder, som vi har i Danmark, for eksempel på klima- og miljøområdet. Ja. Handelspolitikken erhvervspolitikken i Danmark, Peter Kofod, den er jo hæmmet af nogle stramme regler, som blandt andet Dansk Folkeparti mener, jeg står for. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan sammenligne din kones situation med, jeg har en kollega, der er flyttet til Australien, fordi konen også er højt uddannet og har i 8 år fået midlertidige opholdstilladelser. Nu sidder hun i en topstilling i Socialministeriet i Australien. Er det ikke bittert om at sige nej til udenlandske eksperter, som gerne vil til Danmark og være danske statsborgere? Det gør vi jo heller ikke, fordi i Danmark der har vi jo en beløbsordning, og det betyder for eksempel eksperter, som gerne vil ind og arbejde i Danmark inden for brancher, hvor vi måtte opleve mangel på arbejdskraft, jamen de har jo chancen via beløbsordningen. Og ellers er der nogle meget vide regler for, hvem der kan komme til Danmark internt i EU. Så hele det her spørgsmål omkring arbejdskraft og hvilken form for indvandring vi skal have ind, det har vi sådan set på mange måder løst i Danmark. Og så har vi så en udfordring med, at nogen forsøger at gøre migranter fra lande i Afrika til arbejdskraft. Og det må jeg sige, det er altså et projekt, der tager lysår, så det ser jeg ikke for mig. Peter Kofod, du skal have 30 sekunder til at fortælle seerne om, hvorfor skal de nu stemme på dig og Dansk Folkeparti til Europaparlamentsvalget her om et par måneder. Værsgo. Tak skal du have. Når du skal stemme til Europaparlamentet, så skal du grundlæggende gøre dig en overvejelse. Vil du have mere EU? Vil du have det føderale EU, som Emmanuel Macron står for, så vil du kunne stemme på en stribe af de andre partier og lister, der stiller op til det her valg. Hvis du vil have et begrænset EU-samarbejde, altså et samarbejde, hvor vi samarbejder om det, der giver mening, de store ting, men ikke alle små tingene, ja, så skal du stemme på Dansk Folkeparti, fordi det er det, vi står for. Vi har lavet reportager og tv-portrætter med 8 partiers topkandidater til Europaparlamentet. I dag var det Peter Kofod fra Dansk Folkeparti. Vi siger tak for nu og på gensyn.